så alle sammen og velkommen tilbage til Zelunka til et afsnit, hvor vi jo, ja, vi skal starte med at køre i stak, sådan, så vi kan få puttet præsending over installation, og efter det, så skal vi i gang med at klare nogle opgaver. Jeg har fundet den første opgave, det er, at vi skal over og pløje en mark. Jeg har ikke tjekket, hvor marken den er henne, så det må vi også lige se til. Men ja, vi skal have pløjet en mark, og så må vi lige se, hvor lang tid det tager, fordi hvis det tager, hvis ikke det tager så lang tid, så må vi jo lige finde på et eller andet andet at lave. Der er vist masser af opgaver at tage af, men vi starter i hvert fald lige med at få presset det her installation, eller få presset det her græs, sådan at vi kan få puttet præsending på, sådan at det kan fermentere, og vi kan få installation ud af det. Så vi starter lige med at køre frem og tilbage. Jeg tænker umiddelbart, det kan godt være, at det ikke er den mest kraftfulde traktor, jeg har, men mit umiddelbare bud, det er, at Zetoren her, fordi den har den alder, den har, fordi den er bygget det sted, den er, altså over i Østeuropa, så har jeg en eller anden idé om, at den må være møghamrende tung i forhold til, til fjatten. Men igen, det er bare gætterier. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det er bare en idé, jeg lige tænkte. Så derfor så bruger vi lige den til så den her opgave. Sådan så vi kan få... altså jeg overvejede jo også, om man skulle køre ned og slå noget græs ned omkring fabrikkerne og sådan noget. Men det tænker jeg lige, vi venter med. Fordi vi har lige næsten lige slået græs, vi har næsten lige puttet noget på her. Nu sidder vi der fast, og vi er kommet derfra igen. Så jeg regner med, at vi skal klare nogle andre typer opgaver i dag. Men mindre selvfølgelig den der plogeopgave, der den kommer til at tage rigtig meget tid. Fordi jeg må nok indrømme, tog jeg bare en opgave, der galt om at pløje? Ja, kiggede jeg på størrelsen eller noget som helst? Nej. Jeg kiggede ikke, hvor det var, eller på størrelsen af marken, eller noget som helst. Så ja. Men må det ikke snart, det her det er ved at være trykket. Nå, der er stadigvæk noget tid til. Nå, men vi må fortsætte. Sådan der, så er det vist ved at være trykket ordentligt. Sådan der, så kører jeg lige over og parkerer den her, så putter vi noget, noget præsending på, og så skal vi have fat i fat akren. Den holder jo allerede klar op ved ploven. Sådan så vi kan komme ned og få pløvet den her mark. Var det mark 30 eller sådan et eller andet? Og jeg har ingen idé om, hvor det er, men et eller andet sted, så mark 30 kunne godt være en mark lige her omkring. Og hvis det er her omkring, så er det jo så er det ikke, fordi det er så forbandet meget. Så er det ikke, fordi den er så voldsomt stor igen. For jeg mener, de der marker over på over på den anden side af det der lille flodløb, som så er ikke ret meget en flod. Den er ret udtørret, altså det her sted med sten og sådan noget. Hedder de ikke noget med 70 og sådan nogle ting? Det mener jeg nemlig. Og dem helt nede på den anden side, af byen og sådan noget der, hvor de meget små, de hedder jo 1, 2, 3, 4. Så, og ja, I ved, hvad jeg mener. Så det burde være sådan relativt tæt på, hvor at min lille gård er. Så det er jo sådan, så er det egentlig meget fint. Hvor min lille gård, den heldigvis ligger, fordi at, ved I hvad? Jeg så noget skrækkeligt. Jeg så en video her på det her tidspunkt, hvor jeg har uploadet den her video. Det er en, der hedder John John. I dagens anledning, nu når jeg lige sidder og driller ham lidt, skal vi så lige smide hans link ned i beskrivelsen. Men John John, han var jo på vej ned til Polen for at arbejde hos driftlederen. Der er jo så Mejlby, så må vi nok holde lige del hans link dernede. Og på sin vej ned til Polen, så kommer John John jo forbi Zelunka. Og stuehuset, det er jo væk. Nej, det gjorde ondt at se, altså. Det var noget værd noget. Det var en skrækkelig oplevelse, men det var en god video, altså lige ud over det der moment, hvor man kunne forbi min grund her, så kan man se, den er væk. Det dur simpelthen ikke, men nok om det. Det er selvfølgelig kærligt ment. Vi driller jo hinanden bare for lidt sjov, fordi at Jonathan, han laver nogle forfærdelig gode videoer, hvis jeg må have lov til at sige det. Men ja, den mark, vi skal pløje, den er jo så ned omkring fabrikkerne, faktisk. Jeg ved ikke, om der er ikke nogen marker, der støder op til fabrikkerne. Det var svært lige at se, nemlig.
Jeg kunne bare se, at det var over for fabrikkerne, men er der nogle marker, der stod op til fabrikkerne? Det er der vel egentlig ikke, så det må næsten være over på den anden side af vejen. Tænker jeg, men nu kører vi lige herned. Så får vi lige set, set det her område igen. Sådan. Og så er vi nede i byen. Så er vi nede i Ebø. Og så skal jeg lige holde godt øje, for så skal jeg egentlig køre forbi fabrikkerne den her gang. Og så skal jeg holde øje med, hvor markerne de så måtte ligge. Og jeg skal også huske at betale. Sådan så vi lige får betalt lidt gæld af. Derfor ville det være rart, hvis man kunne tjene nogle penge. Den her opgave, den giver vel ikke så meget. Giver den et par tusind, hvis den overhovedet giver så meget. Der var fabrikkerne. Så skulle der være nogle marker. Der er ikke nogen marker på den side der. Det mente jeg nok, der heller ikke var. Så må det jo være de her marker herovre. Så er det bare, hvad for en af dem der var. Var det den midterste? Kunne det ikke godt ligne en, der trængte til at blive... plovet? Nej, ja, det gør, det står der jo ikke noget om, at den gør. Hvad så med den herovre? Nej, heller ikke. Jamen, det var da ikke den inderste, var det det? Var det den inderste? Jo, ved I hvad, det kunne da godt se sådan ud. Har der været... men er der ikke sået på den her? Eller det... det er fordi, der har været... det er fordi, der har været rodfrugter på. Så er det derfor, den skal. Prøv at høre her. Du slapper lige helt af, ikke? Ja, det er godt. Jeg flytter mig nu. Det er lige hvad med dyt. Det gider vi simpelthen ikke køre på. Og det kunne være, man skulle komme på den rigtige side. Og nu kommer der rigtig kø. Men ja, det er selvfølgelig, fordi der har været rodfrugter på. Så der skal jo altid harves, eller pløjes efter rodfrugter, hedder det. Havs, det skal jeg nok efter det hele, men der skal altid pløjes, når der har været rodfrugter på en mark. Så i hvert fald herinde i spillet, jeg ved ikke, hvordan det forholder sig i virkeligheden, der skal man vel ind i pløje. Der skal man vel ind i pløje hver eneste gang, man har haft noget, man har haft gang i noget på en mark, skal man ikke det? Eller det er bare mig, der har sådan en idé om, at det skal være sådan. Men ja, jeg vil gå i gang med at pløve den her mark, og så tænker jeg umiddelbart, at der kommer en bit af timelapse, og så skal jeg dele mig lige huske at betale lånet, når jeg er færdig med den her mark. Er vi simpelthen snart ved at være i mål. Det var der sådan set ind i Bodale. Og det var ikke fordi, det tog så lang tid igen, så jeg tænker umiddelbart godt, at vi kan nå nogle flere opgaver, for ellers kommer den her video, så var lige omkring 10 minutter. Det var lidt, den gjorde i gamle dage. Men nu har I jo, der er jo nogen, der har ønsket, at de blev lidt længere, så er det jo, at jeg har skruet det op sådan, så det gerne skulle være omkring de her 20 minutter hver eneste gang. Så er spørgsmålet, så bare vi godt kunne tænke os, umiddelbart, så der er ikke flere pløjeopgaver.
Der er vist heller ikke nogen harveopgaver, og nogle af de, altså det, der er nemt. Så vi er nok ude i noget høst, og så er spørgsmålet, hvad der er mest attraktivt, og hvad der er sjovest, om det er, og om vi skal kaste os ud i at høste nogle rodfrugter igen. Det bliver vi nok nødt til på et tidspunkt jo. Men om det så lige skal være i dag, det er jo så lige det. Lad os få taget opgaven her. Sådan, penge i kasse. Hvad har vi at gøre med? Hvad har vi at gøre med? Nej, der var sådan en, man godt kunne overveje, hvis det var. Nej, ja, der kan man også kunne se så. Ah, men det gør vi så til gengæld normalt. Og til den her opgave, hvis jeg tog sådan en, så ville jeg bare bruge min egen maskiner. Så var der et par, der var der egentlig tre af. Tre, hvor man skal høste uld. Det er jo ikke, fordi de her uldopgaver nødvendigvis tager så lang tid at lave. Men det vil give nogle gode penge i kasse. Og jeg kan jo så nøjes med kun at låne, uldhøsteren på den ene opgave, og så tage de to andre. Men ja, det tror jeg faktisk godt kunne være en... det tænker jeg umiddelbart godt, der kunne være en idé. Kunne det ikke da? Er det det samme maskiner, der er med til? Det er det. Nå, jamen, så er det jo så bare at tage den første og den bedste, og så låne maskinerne derfra. Ja, ved jeg. Det gør vi simpelthen. Så skal vi høste noget uld. Det skal nok blive godt. Sådan der. Og hvis I kigger op på skærmen, så har jeg været i gang med at betale 10.000. Det fik jeg bare lige, det røg lige væk her i redigeringen. Men jeg har gjort det. Der mangler 10.000 op på kontoen. Så alt er godt på den front. Så ja, jeg kører bare lige herned, og så stiller vi bare lige fjerten herovre ved vaskeren, sådan så den kan blive vasket. Det er jo sådan set en ikke så dårlig, og så skal vi lige have fundet Thor, og lige have givet ham noget mad. Han var lige der. Kom så, Thor. Ja, kom så, god hund. God wuff. Ja, du går herude og leger, og ja. Og du er faktisk god til at blive inden for hegnet. Utrolig nok. Det plejer godt at kunne gå lidt galt, men ja. En af markerne, det er faktisk den mark, der er lige ved siden af gården. Så der tænker jeg sådan set, bare vi starter. Og så er min plan jo nok et eller andet sted, at jeg... høster de her marker, læsser, fordi jeg har faktisk ikke engang fået tjekket, om de skal de samme sted hen. Jeg tog jo bare opgaverne, men jeg tænker umiddelbart, at så ligger jeg hver eneste balle, eller når jeg er færdig med den her mark, så ligger jeg en balle der, den næste mark, så ligger jeg også en balle der, og så den tredje mark, så ligger jeg en balle der. Så må vi køre over. Nej, ved I hvad, den sidste mark, der kunne jeg jo i princippet bare beholde den her i, og så køre over og læse af, når jeg alligevel skal køre tilbage. Den sidste mark, jeg regner, det er faktisk en af dem over på den anden side af Andedammen, skulle jeg lige til at sige. Det er nemlig mark 70. Jeg tror nemlig også, det er den, vi var over. Jeg tror måske, det er den der mark, hvor jeg egentlig var startet med at høste gulerødder, hvor jeg så måtte opgive det. Der, hvor vi var over at hente de der kasser og den slags. Men ja, apropos den her mark, jeg kunne faktisk, den ligger jo lige over for min gård. Og så jeg må sige, jeg blev lidt forelsket i det her stykke, vi kommer til nu. Det her med, at man kan køre på en mark, der har den har en fin størrelse, og så ligger den jo så lige op og ned, og hvad hedder det, af byen her. Jeg ved ikke hvorfor, men det virker bare fascinerende. Det er der sikkert mange marker, der gør, men det virker, det er bare som om, at det kan et eller andet, det her. Med at man kører sig tæt på byen og sådan noget. Så det, ja, men det er måske, fordi det minder mig om min barndom, hvor at vi jo boede, vi havde, min far var uddeler i den dagligbrus, der lå op i byen Koldby på Samsø. Og der havde vi jo... selvom vi boede inde i byen, så havde vi jo egentlig udsigt til marker, ligesom det her og sådan. Så det kan være, det derfor, at sådan en, skal vi kalde det, dum ting, kan virke fascinerende. Så derfor så tænker jeg faktisk egentlig, at når vi får nogle penge til det, så skal vi have købt den her sådan, mark. Det kan simpelthen ikke være ret meget anderledes. Men ja, nu er jeg stort set færdig med at høste hele den her mark. Det er jeg sådan set egentlig... Var der lige lidt heroppe? Det tror jeg faktisk egentlig, der var. Men ja.
Det betyder så, at så kører jeg videre til den næste mark. Det er faktisk en mark lige over for der, hvor vi lige har været nede og pløje. Så den tænker jeg ikke umiddelbart, der kommer noget video til. Så det næste, vi får lov til at se, når jeg lige har fået læsset ballen af her, det er nok en timelapse op fra den der mark 70, hvor jeg så viser, at jeg høster den sidste af de her marker. Vi læser lige ballen af her, vi skal lige ud og se, om det virker ordentligt, for jeg kan da ikke huske, hvad for den knap det var, man skulle trykke på. Var den der? Det virkede, som om det var den knap, man skulle trykke på. Har den også af? Det har den simpelthen. Og i mellemtiden har jeg faktisk fået set, at der, hvor vi skal læse dem af, det er et sted, jeg ikke har været før. Jo, det har jeg. Det har lidt efter æbler. Men det er ikke et sted, jeg har sådan har afleveret ting før. Men ja, jeg kører videre, og så sætter jeg i gang i en timelapse. Så er den her mark stort set ved at være færdig, og det betyder, at vi skal til at have solgt noget af alt det her. Eller have leveret det derovre. Så må vi se, hvor mange penge det ligesom kommer ud af, vi ligesom får i kassen på grund af det her. Det er jo ikke fordi, at selve opgaverne de giver særlig meget. Giver de 5.000 alt i alt, men så er det så det her med, om man ender med at få noget ekstra, og om det overhovedet virker det her. Fordi nu har jeg 3 opgaver aktiveret på en gang. Og det kan jo godt give noget rod, selvom det er ved at være lang tid siden, det har givet noget rod. Vil jeg så godt nok lige have lov til at sige. Men ja, hvordan forklarer jeg lige der, hvor vi skal hen? Der, hvor vi skal hen, det er... Det er over på den fabrik, der ligger bag ved fodboldbanen, hvis der er nogen, der kan huske, at vi var over på fodboldbanen. Og man skal blandt andet ned under man skal ned under hovedvejen. Der var sådan en tunnel, hvor jeg gik op, og så fandt jeg et æble, et af de der guldæbler. Det fandt jeg på
på sådan en, en, hvad hedder det, sådan en, et sted, hvor elmasterne sidder til. Og så var der en fabrik lige bagved, hvor jeg fandt et æble, var det på et, et bord eller sådan noget. Men ja, vi kan lige få set, hvor der er han. Jeg mener, nej, det lå ikke på et bord, det lå på, det lå på en stol hen ved et havebord, mener det var. I kan lige se, hvordan hvorledes det, det ser ud, når vi, når vi når derop. Det er det her sted, vi kommer ned til nu, og fodboldbanen, så vidt jeg husker, så ligger den derovre bag ved den her mark her. Og jeg må nok sige, de to første gange, jeg har været hernede, der har jeg simpelthen ramt forkert, hvor det var, jeg skulle læse af hen. Første gang helt forkert. Det er så fair nok, der vidste, fordi jeg har jo ikke slået de her markeringer til. Anden gang, der ramte jeg et par meter forkert, så nu kører vi så lige de der par meter foran, og så satser vi på, at det hele kommer til at gå godt, fordi ellers så er det altså tredje gang fejl, tredje gang, hvor man så fejler. Åh, jeg skulle have været endnu længere fremme, så. Nå. Nu vælger jeg at have det her med i videoen, så må vi jo hellere få ballen lagt derhen på en reglementeret måde, i stedet for muligvis at bruge andre virkemidler. Så vi skubber den lige så stille med den her valtre her. Så må vi så se, hvordan der var ledes. Men ja, så skulle de her opgaver. Det gav jeg faktisk egentlig rimelig godt. Vi kommer op og har tjent 1000 euro i dag i forhold til, hvor vi startede. Men ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med. Husk at så med næste gang, kommer jeg på kanalen. Det er på det er i morgen, der kommer der Eurosoft Simulator 2. På onsdag, der kommer der Her med Kim. Og så vender jeg tilbage med min farming-serie her i den kommende weekend. Og indtil da må jeg have det som tid. Ganske fantastisk. Hej hej.